Hey, det er Hashtag Gemo her. Jeg har fået 2 pakker hjem fra Wish. De her 2. Og jeg vil starte med en lille pakke. Jeg har en anelse om, hvad det er. Ikke helt sikker på, hvad det er. Jeg er ikke helt livrig for at blive pakket op. Ikke helt. Sådan. Det var så min hue, jeg havde fået hjem. Kan jeg se. Min nye hue. Det er spændende at se, om den passer mig. Shit, det kommer lidt. Den føles ubehagelig her på. Og elastisk. Men det var så min nye hue. Som I kan se her. Min nye hue. Så skal vi til den meget større pakke. Hvordan den lige skal åbne den her? Det er med et spørgsmål. Men de har i hvert fald ikke sparet ved grej for tabet, der er på i hvert fald. Det er en ting, der er helt sikkert. Hvis jeg kan få det op. Det var da irriterende, at jeg ikke kan få det her op. Bare hive lortet op. Der er sgu meget lettere. Ej, hive det op. Sådan der. Det er noget fra Naruto, jeg har bestilt. Extra large. Og det var det med. Yes. Så nu skal vi lige prøves. Det må jeg lige undskylde. Der kommer en video bagefter, med hvor jeg prøver den. Men det var så de 2 pakker, jeg har fået hjem. Så hygger derude. Vi ses YouTube.